Mit navn er Anders Dahl Berntsen. Jeg er filmmaker, YouTuber og podcaster her i Danmark. Den 1. juli, der drager jeg ud på det største eventyr, jeg nogensinde har været på. Jeg skal cykle fra min dejlige by Aarhus til den bilfrie by i Schweiz, der hedder Zermatt. Og der skal jeg have mig en lækker kop kaffe. Turen kommer til at foregå på følgende måde. Jeg cykler fra Aarhus den 1. juli kl. 9 på vej mod min fødeby Varde, som er det første stop på min tur. Herfra går turen gennem Europa mod Schweiz, hvor jeg har planlagt at gøre stop en masse spændende steder, hvor jeg vil slå lejr og nyde livet. Jeg glæder mig så meget til at sætte mig på cyklen og bare komme afsted og rulle ud af Aarhus, og så ikke se tilbage, før der er gået en måned, hvis jeg når så langt. Jeg håber, jeg kommer til at møde en hel masse nye mennesker, og jeg håber så meget på, at jeg kan få lov til at fotografere dem, tale med dem, komme ind under huden på dem og bare lære dem at kende, og så bare udvide min horisont til hele Europa, og så dele det med jer. Jeg glæder mig så meget til at komme afsted på cykelturen, for jeg kommer til at udfordre mig selv både fysisk og psykisk, og bare skubbe mig selv til noget, jeg aldrig nogensinde har gjort før. Jeg har virkelig tænkt over, hvordan jeg kunne inddrage jer, The Internet Family, som ser mine videoer hver eneste dag, her på min tur. Her er jeg kommet frem til et koncept, som jeg tror, I vil synes om. Der er ca. 2.000 km til Schweiz, og dem skal jeg cykle. Og her har jeg delt det op på følgende måde. For når jeg har kørt de første 500 km, så er det op til jer at sørge for, at jeg bliver ved med at køre helt indtil, at vi når Schweiz. Og her har jeg lavet et regnestykke, som jeg tror giver rigtig god mening. Så hvis du kunne tænke dig at blive involveret, så er 1 km, det er 15 kroner, man kan overføre via MobilePay, Swip, PayPal eller Patreon. Og samtidig kan I sørge for, at jeg kan få noget godt at spise, noget god kaffe, så jeg ikke skal drikke Nescafe, regnvand og spise myslibar hele vejen til Schweiz. Og hvad får du ud af at være med? Du støtter mit projekt, ligesom når du støtter din yndlings livestreamer på Twitch. Her er det bare en daily vlog med et eventyr på en cykel hele vejen ned igennem Europa. Og samtidig med det, så bliver du krediteret hver eneste dag i vloggen, både i beskrivelsen og i slutningen af videoen. Så jeg håber, at du vil tune ind her på YouTube-kanalen hver eneste dag og følge min tur ned igennem Europa, fordi jeg starter den 1. juli og kommer hjem igen omkring starten af august. Og du har indflydelsen til at gøre min tur fuldstændig epic. Og så skal jeg nok sørge for, at der kommer noget mega fedt content ud på YouTube-kanalen, på Instagram, over det hele. Tusind tak, fordi du så med.